Målmand for Vesterskål i Middelfart. Ja. Og du spiller ikke klubfodbold til daglig? Nej, det gør jeg ikke. Det er 2 år siden, og nu spiller jeg basketball. Det er lidt usædvanligt, når man nåede så langt i fodbold, i skolefodboldturneringen, at man ikke spiller fodbold til daglig. Hvordan mobber de andre drenge dig? Nej, det gør de ikke, men vi har bare et stærkt forsvar, som gør, at vi spiller rigtig godt sammen nede i den bagerste kæde, og derfor kan jeg få lukket mange af målene væk, så de ikke får scoret. Ja, der er kun gået 3 mål ind ved dig. Ja. I 5 kampe. Mm. Hvor mange går der ind i dag? Vi har ikke sat på 0. Bliver det en spændende kamp? Den bliver meget spændende, tror jeg. Det er uden tvivl det stærkeste hold, vi skal møde til dato i dag, så det bliver en rigtig spændende kamp. Hvordan har I forberedt jer til den, Nikolaj? Vi har været meget seriøse fra starten, og med en seriøs opvarmning, og så har vi snakket meget om, hvordan vi skal teknisk spille dem ud af banen, og så håber vi på en sejr derfra. Tak skal du have, og god kamp, Nikolaj. Jo, tak.